Hallo, Louis. Hej, Louis, skat. Skal mor lige bides lidt? Han tager altså ikke, han tager overhovedet ikke fat. Skal mor lige bides lidt? Okay, så hen, Louis. Ja. Og vi har lavet hule til Louis. Ind i vindueskammen. Og nu skal vi lige kæle lidt her. Louis, han... han har ikke så stort behov for at sove som Kenzo, og det er nok fordi Kenzo friflyver, han får brugt en masse energi. Det er godt. Han er så sød. Ja, du er så sød. Ikke for hårdt, vel? Du er ikke forsigtig. Dygtig dreng. Forsigtig, forsigtig. Forsigtig. Ikke noget af og af på mor, vel? Men da jeg mistede Chanel, der sad vores Kenzo altid hos mig og trøstede mig. Og nu er far så ked af det. Jeg er selvfølgelig også ked af det, men Kenzo er fars dreng. Og han gav mig enormt meget, da jeg mistede Chanel. Og indtil jeg fik Louis, så sagde han, så kan hun lige så klare sig igen. Nu har jeg ligesom passet nok på hende. Men nu er Louis begyndt at sidde over hos Kenzo, hvilket han normalt aldrig gør. Kenzo? Nej, Louis sidder over hos far. Ja, yeah, Louis sidder over hos far. Jeg passer på far. Yep, alle var. Og du var med ude i testen i går, og du var så dygtig, du stod og talte med Safina. I du stod og talte med mors lille Safina-pigen. Mors lille Safina, hun er så sød. Ja, hun er så sød. Åh, jeg skal lige kæle, mor. Det tager flere timer, så jeg slukker.